Mit navn er John Brøndum. Jeg skal det næste halvår være hjælper på Leopard-kampvogn 3-5 i den nordiske FN-bataljon i Tuzla i Bosnien. Mit navn er Bøje Christensen. Jeg kører på Leopard-kampvogn 3-3. Jeg kommer ligesom min kollega i flyet fra Jyske Dragonregiment i Holstebro. Brøndum og jeg har i et dristigt øjeblik lovet DR at lave en videodagbog om livet som FN-soldat i Bosnien. Da vi lander i Sarajevo, er det nok første gang, man virkelig kan se, at vi er i et land med krig. Sarajevos lufthavn med alle den sandsækker og pigtråd og bjergene ude i baggrunden, hvor serberne har beskudt byen fra. Og hvis man stod op på en af de jordvolder og kiggede ud over byen, kunne man så se masser af sønderskudte huse og en by i fuldstændig forfald. Og der var man så klar over, at nu var man her, og der var ingen vej tilbage. Efter Sarajevo gik turen gennem det borgerkrigsramte Bosnien. Vi skulle afløse den danske kampvognstyrke, som efter mere end 4 måneders besværlig rejse skaffede kampvogne frem til Tuzla-området. Tuzla er et muslimsk område i det serbisk dominerede Bosnien. FN har udråbt det til at være et sikkert område. Med vores kampvogne skulle vi sikre nødhjælp til området, beskytte de mange nordiske FN-soldater og Tuzlas civilbefolkning. Basen for den danske kampvognsenhed var et nedlagt busværksted uden for Tuzla. Den svenske FN-lejr lå ikke så langt derfra, så den danske lejr gik under navnet Camp Gønge. Vi blev hurtigt sat i arbejde. Al udrustning skulle tjekkes, og kampvognen skulle også have en overhaling, inden vi kunne løse vores opgaver. En af de første opgaver var en rekognosceringsopgave i byen Gradasas. Gradasas ligger i en dal lige på konfrontationslinjen mellem serber og muslimer. En mulig forsyningsvej til Tuzla løber gennem byen. Beboerne i Gradasas er muslimer, og vores umiddelbare fornemmelse var, at her var rimelig fredeligt. Byen var dog ramt af mange granater fra de serbiske stillinger i bjergene. Pludselig befandt vi os som de første danske soldater siden 2. verdenskrig i egentlig ildkamp. Og der sker ingenting, der er stille og roligt i cirka 20 minutter. Efter de 20 minutter hører vi over radioen, at 3 tog er blevet beskudt. Så går der cirka et minut, så bliver 3-5-vognen også beskudt. Og det er det samme igen, vi kan hverken se eller høre noget, vi hører det over radioen, at han kalder op. Og de skud, der er ligeledes en 40 mm maskinkanon. De ligger så kun 10 meter foran vognen. Og der beslutter chefen så, at vi skal trække os ud til samleområdet syd for byen. Der var en ret trygge stemning ved samlingspunktet bag bakketoppen ved Gradasas, og vi ventede spændt på, hvad der videre skulle ske. Vi var klar over, at her var vi i et område, hvor vi som FN-soldater var lige så let velsete som muslimerne. På et tidspunkt, der kommer delingsføreren så tilbage, og der siger han så, at vi skal lade med procent. Og så spørger jeg så igen, hvad var det vi skulle? Og vi skulle så lade med procent. Og så vidste jeg godt, hvad det var, vi skulle. Så skulle vi så tilbage til byen og køre op i de gamle stillinger. Og det var noget, chefen havde besluttet, at der er ikke nogen, der skyder på FN. Og slet ikke så tæt på og så direkte, uden at FN skyder tilbage. Og der går cirka
1 minut, så observerer skytten over i den stilling, at der er 3 mand, der går ned i den bunker, hvor 40 mm maskinkanonen den står. Og endnu et halvt minut efter, der kommer det første skud så derovre fra. Og det bliver så rettet mod 3-2, fandt vi så ud af senere, samtidig med at han får et par mortergranater derovre. Lige snart vi ser målingsskimlet fra vores vogn af, der bliver der givet en skudkommando på vognen, og det første procentskud bliver fyret over imod den. Det går så kort. Jeg lukker hurtigt med en ny procent. Skytten, han korrigerer for skuddet, og anden skud går, og det bliver træf i målområdet kort, det vil sige lige i forkanten af bunkeren. Delingsføreren beslutter så, at nu er det nok, altså delingen eller den bunker, den er, hvad skal man sige, nedkæmpet, eller de har fået det svar på tiltale, som de skulle have. Og så trækker hele delingen sig så tilbage ud af byen. Tre danske kampvogne er blevet beskudt af serbiske styrker, da de var på rekognoscering 70 km nord for Tuzla. Ingen blev såret, men en kampvogn blev lettere beskadiget. Det er første gang under krigen i Bosnien-Herzegovina, at danske kampvogne er blevet angrebet og har måttet skyde igen, skriver Jyllandsposten. De 3 kampvogne var sammen med en svensk pansret mandskabsvogn ved at undersøge området for at sikre vejen for FN's nødhjælpskolonner til Tuzla. Hey boy! Hvad laver du? Jeg er lige ved at lave kassen til kameraet. Så bliver den lagt ned i den her. Her i. Så har vi jo skåret til sådan, så den lige passer her. Ja. Laver hul her. Smart. Så ned med kameraet, skumgummi rundt om. Og så laver vi et hul herover til fjernbetjeningen. Ja. Så når vi kan mærke, at nu begynder der at ske noget derude, så trykker vi bare på fjernbetjeningen. Så sætter den her oven på tårnet med kampvognen. Sådan så vi kan optage både hvis vi skulle være så uheldige at komme i kamp igen. Så vi kan få det hele med. Der er jo nok ikke nogen, der vil stå med kameraet, når det hele falder ned over nogen på os. Nej, mund dog. Så der kan vi lige få nogle snapshots her. I Gardasås fandt vi ud af, at kampvognene ikke ramte helt præcist, så vi foretog en indskydning af kampvognene i en nedlagt grusgrav. Samtidig fik vi så afprøvet vores kasse til kameraet. Næste mål med venstre fortsæt. Næste mål venstre fortsæt. Lukket. Hold det. Skål. Det går lidt lavt til højre. Lidt lavt til højre bundter. Lukket. Samme aften meldte en svensk observationspost, at den var kommet under meget kraftig beskydning. 7 danske kampvogne tog afsted. Vores kampvogn blev i første omgang på basen. Lidt efter midnat blev vi også kaldt ud. Kameraet var klar i kassen. Men vi fik andet at se til, og der var ikke tid til at reparere. Den bosnisk-serbiske hær siger, at enheder fra den nordiske FN-bataljon i Tuzla dræbte 9 serbere under et sammenstød i fredags. Den danske kampvognseskadron rykkede ud fra Tuzla sent fredag aften for at hjælpe en svensk observationspost, der blev beskudt af bosnisk-serbiske styrker. Da de danske kampvogne nåede frem, blev de beskudt med både artilleri og panserværnsraketter, og under en 1,5 time lang ildkamp affyrede danskerne i alt 72 granater mod serberne. Ifølge den bosnisk-serbiske hær blev 9 serbere dræbt og 5 såret under træfningen. Den serbiske øverstbefalende, han havde givet hans folk ordre til, eller han havde
sagt til FN, at som svar på det, der vil han nedkæmpe 3 kampvogne og 3 PMV'er. Og ja, det gjorde så, at fremover, når vi er ude nogle steder, for eksempel Tango 14, så skal vi kun køre op i stilling, så frem at der er konvojer derude, altså der er en reel opgave. Vi skal ikke bare holde og observere, når der ikke er noget at lave. Dagen efter var der reparation og smøring af både kamera og kanonløb. Så skal vi til at trække kanonen igennem nu. Det ser jo ikke så godt ud her. Der er hul igennem. Hul igennem? Yes. Et par dage efter skulle vi ud til observationsposten Tango 14, og kameraet var tilbage i kassen. Det kan han ikke lige overskue det der. Nej, forresten er hestevogn klart til baglæns. Så vil jeg trække over den anden side, når der er i gang, Kaj. De 3 punkts mindre lige. Ja. Okay. Her har vi så observationsposten Tango 14, som bestrides af ca. 10-12 svenskere og 3 nordmænd, der står for saniteten, og så en dansk kampvogn med 4 mand på. Vi vil nu prøve at gå en tur ind igennem lejren, for at se, hvordan det hele ser ud her, og hvor langsomt det er skredet frem. Først her, der har vi hovedvagten, hvor der altid sidder 1 mand i dagslys. Lige i øjeblikket sidder godt nok 2. Den anden, han sidder bare og feder arbejdstid af. Her har vi så vores køkken og vores spisested. Og det er svenskerne, der står for madlavningen. Det eneste, vi skal gøre, det er at komme med vores tallerkener og vores bestik, og så selv vaske op efter os. Der har vi en prefabs, og der sover de her svenskerne inde i, som tør det. Ellers så sover de inde i deres køretøjer, på grund af at de er bange for at blive sjældet. Nu har vi så den bunker, danskerne har bygget. Og vores kampvogn holder der. Her har vi så toiletter nede. Og der er blevet lavet 2 toiletter nu. Hyggeligt. Det her inde bagved, det er til dem med diarré. Så de altid har et, de lynhurtigt kan komme på. Herover bor nordmændene så. Og de har fået indrettet sig rimelig godt. Men de er også ude 14 dage i gangen, så det kan betale sig for dem at arbejde der. Der er lidt rodet lige i øjeblikket, men det er på grund af, at de er ved at ommøblere indenfor. Så vil vi så bevæge os ud af vores vej herud til det sted, hvor vi holder, når vi skal beskytte konvojeren. Nu holder vi og observerer over mod de serbiske stillinger, og også lidt mod de muslimske, for at se, hvad de nu laver. Inde i hullet her til venstre, der holder kampvognen. Og over i hullet herover, der holder PPV'en. Vi sniger os lige lidt frem her og ser, hvad der sker. De kommer kørende på vejen hernede foran. Over på bakken derovre, der har vi en 7-8 serbiske bunker, som vi holder meget øje med. Der ligger 4 inden for det område der. Nede i byen her
holder der nogle muslimer til. Men de sidder bare og fiser arbejdstid af for det meste. Over på bakken her foran, der er en muslimsk stilling med en 2-3 mænd. De laver sgu heller ikke for meget. På grund af trusler fra serberne holdt vi kun i stilling, når der skulle nødhjælpskonvojer igennem på forsyningsvejen til Tuzla. Hurtigt, stand op! Det var bare gået i stå. Og jeg kan da høre dem. Det vi ser op på, det er serbiske bunker, der ligger op ad volden. Nu vil skytten lige køre længere op mod venstre. Så der ligger der bunker hele vejen opad. Ligger ud på et par kilometer. Der har vi en også. Dem har vi selvfølgelig skudt ind på, så hvis de skyder ned på konvojen, mens de er på vej, så begynder vi altså at tage dem fra en ende af. Så vi ved godt, hvor de er. Drejer vi så væk fra konfrontationslinjen igen. Og så 1-2 kilometer op ad den her vej, der kører vi ind i sikkerhed igen. Og der har vi så et UN checkpoint mere, hvor de stopper trafikken ind til at få de pansrede køretøjer, som skal køre eskort frem. Og så ligger de ellers bare og kører frem og tilbage her en hel dag. De lytter til Radio Danmark. You're listening to Radio Denmark, Copenhagen, Denmark. Ledighedskurven er stadig ikke knækket, og det bekymrer finansminister Mogens Lykketoft. Selvom de stridende parter i Rwanda nu mødes ved forhandlingsbordet, fortsætter skyderierne rundt om hovedstaden Kigali. Der kom torsdag ikke gang i forhandlingerne om en våbenhvile i Bosnien-Herzegovina. Og til sidst fodbold. Danmarks landshold tabte onsdag 2-1 til Norge i en uskøn, rodet venskabskamp, hvor spillerne er tilkommet i klammerier. Så er lige kommet post, boy. Det kommer du til. Damen. Det er vist også damen. Svigermor. Og min fatter. Det var ikke kun kampvognen, der skulle indskydes. Vi skulle også. Selvom der nu faktisk var indgået en midlertidig våbenhvile, var vi godt klar over, at vi kunne få brug for enhver form for forsvar. Så ser vi, om vi kan få det der lavet bedre. Det var så skydning, det var ikke så godt. Jeg havde funktioneringsfejl i magasin lidt ud af. Så jeg skulle have ned hver gang, jeg tager ladegreb og sådan noget, så bliver det lidt noget lort. Men jeg prøver igen. Ja, okay. Men han er jo død. Klar, skyd! I den måneds tid, hvor der var våbenhvile, skulle kampvogne blive i garagen. Vi kørte i stedet rundt i vores bløde køretøjer, og tiden gik nu med at holde øje med den såkaldte våbenhvile. Og
I aften der skulle det blive lidt spændende at være herude, fordi den våbenhvile, som har kørt indtil nu, den er blevet ophævet i dag kl. 12. Eller ikke, det er jo ikke en direkte våbenhvile. De må ikke lave offensive kamphandlinger. De må ikke angribe og indtage landområder og sådan noget. De er stadigvæk skudt herude, selvom der har været det der, men ikke det helt store. Vi har sat nogle pæle op, som I kan se herovre. Der har vi nogle hele vejen rundt, og vi har 2 pæle her, og det dækker så zone 1. Og så har vi zone 3, 4, 5 hele vejen rundt. Og så sidder vi så her og tæller nedslag, og så meget af det, som vi skyder, det kan vi også se på lysspor. Nogle gange er der træffelglimt og sådan noget. Og så noterer vi simpelthen, hvor det er, der bliver skudt henne. Og så sender vi så det hjem over radio 2 gange i tiden, eller hver anden time, hjem til lejren. Vi har vores laserafstandsmåler, som foregår på den måde, at man kigger ind her, så er der et sigtekors. Så får holdt den stille og pege på det, man gerne vil vide afstanden til. Trykker man bare der, så skyder den laser ud, og den kommer tilbage, og så står afstanden herinde. Så kan vi jo hurtigt plotte ind på kortet lige nøjagtigt, hvor det er, der bliver skudt fra, og hvad der blev ramt, hvis der var noget, der blev ramt. Zone 2. 11 styk TMG. 1 nedslag. Zone 3. 30 stykker. De lytter til Radio Danmark. You're listening to Radio Denmark, Copenhagen, Denmark. I det nordlige Bosnien-Herzegovina er kampene taget til omkring Osren-bjerget. Mange raketter er affyret, og der har været flere kampe mellem infanterister i forhold til de seneste dage, oplyser en FN-talsmand i Sarajevo. Alene i det sidste døgn har FN registreret 667 større sprængninger langs med den østlige side af Osren-bjerget. Også i Bihać, i den vestlige del, er kampene fortsat, men her står kampene ikke mellem serberne og den muslimske regeringshær, som i den øvrige del af landet, men mellem muslimer indbyrdes. På trods af våbenhvilen var der stadig kampe i Bosnien. Vores kampvogne blev ikke længere beskudt, men det var mest fordi, vi under fredsforhandlingerne havde fået ordre på at holde kampvogne væk fra fronten, for ikke at provokere serberne. Hvad? Ja. Nu skal du have medalje. Ja. Er du glad for det? Det er pisse varmt derude. Det er jo en, som alle får. Ligesom hvis man køber for eksempel en burger ind på McDonald's, så kan man også få en klaphat eller et eller andet. Det samme. Så vi fik altså klaphatten i dag? Ja. Okay. Våbenhvilen i Bosnien-Herzegovina er forlænget med en måned, men den er allerede brudt. Der rapporteres om kampe både i den centrale del af Bosnien og i den nordvestlige enklave Bihać. Hvor var jeg hen, boy? Her midt om natten? Ja, her midt om natten. Hvorfor fanden er jeg herude også? Det er fordi, vi skal til Vars. Nå. Klokken 6 kører vi. Klokken 5. Svind og æde, vi er lige blevet alarmeret, fordi vi er beredskabsstilling. Så kører vi derned. Så kører vi hjem. Det tager nok 4 dage. Sådan en flot morgen kunne vi næsten glemme, at vi var midt i en borgerkrig. Men det var vi, og vi oplevede ikke den store vilje til fred hos nogen af parterne. Den ene våbenhvile afløste den anden, men krigen fortsatte. Tror du også, at det er samfundets skyld hernede? Helt sikkert. Samfundets skyld det hele.
Og så har vi lige fået at vide, at på grund af de bosniske serbers uklare svar på freds- og delingsplanen for Bosnien-Herzegovina, så har Bosniens muslimske præsident Alija Izetbegović netop meddelt, at muslimerne i lyset af den udvikling trækker deres ubetingede ja til fredsplanen tilbage. Muslimerne var på det sidste begyndt at vise tænder, og det var tydeligt, at de havde fået både flere og bedre våben. Da vi blev kaldt til Vares den morgen, skyldtes det netop muslimerne. Problemet det var, at der var en kroatisk lomme dernede, med muslimer på den ene side og serber på den anden. Men så havde muslimerne taget land fra serberne og faktisk omringet den kroatiske lomme. Og så var man bange for, at muslimerne skulle gå ind og gøre gengæld for en etnisk udrensning, skråstreg massakre, som kroaterne de havde lavet på nogle muslimer før den gang der. Den sidste aften, hvor vi sov dernede, der blev der skudt ind over lejren af muslimerne. Vi sad bål og sad og snakkede, og nogen lå om på hækken og slappede af og ved at gå klar til at gå i soveposen. Så lige pludselig så sådan en masse lysbroer, der farede hen over himlen. Det så vældig ud, og det var flot, og det hele tænkte vi. Der tænkte vi sgu ikke nærmere over det. Så ved jeg ikke, om det var svenskerne eller om det var pakistanerne. Men der var i hvert fald nogen, der begyndte at skyde igen. Og så var det jo så først, at de begyndte at skyde direkte ned i lejren. Og så blev der skudt signalpistol efter dem, og nogen rendte i celle, og nogen rendte forvirret rundt. Mens vi andre, vi lå bare om på hækken af kampvognen og tænkte, hvad fanden sker der nu? Så kom vores delingsfører ud og så sagde, at vores vogn skulle gøre klar til at rulle sammen med en svensk pansret mandskabsvogn. Og så skulle vi rulle op til de muslimer der skød, og så fortælle dem, at det gad vi sgu ikke, det pjat. Forsvar stille over fra her, det er godt. Og så der kører hele vejen over til højre, der kommer på hus til højre også. Fortsæt højre. Aha. Ja, så skulle vi jo bare få øje for nogen oppe inde i skoven, og så bare lige på dem. Det er jo de rigtig finde ud af, at vi godt kunne se dem. Ja. Og så over venstre igen. Der sidder et checkpoint herovre. Tårn til højre. Tårn til højre. Udmærket fortsæt fra. Hold, fint. Ja, tilbage venstre. Kommer ind i vejen nu. Jeg har 2 personer her. Jeg går ind herovre. Ja, op. Tilbage, eller fortsæt venstre. People shooting at our camp. People firing at our camp. Come up here. It's not good for people in our camp. Not healthy. Yeah, but not into our camp. Okay. Okay, begge, vi ruller stille og roligt. I starten var vi særdeles velkomne med vores kampvogne i de muslimske områder, men stemningen var vendt. Det blev sværere, nogle gange umuligt, at komme igennem de muslimske checkpoints. Ego Charlie kører fremad til Kontakt. Vi måtte føre forhandlinger i timevis for at få lov, og det selvom FN-aftalerne sikrede os ret til fri bevægelse. Muslimerne var ved at få samme indstilling til os som serberne. Første afgrund, nu bliver du fandme skrevet ned. Nå, det var bare slut. Jeg fik ikke lov til. Han kommer vi ikke igen. Han skulle bare lige ringe. Nej, den har vi hørt før. Jamen, jeg kan hurtigt lige springe kanonen over, så skal jeg satan i men der går nok lige flytte den tårn der. Eller skue eller sådan der. Tango Lima, kom. From
Charlie Quebec, the problem has been solved down here. We will continue to Tango 18. Nothing. Hello. Og når vi så endelig kom igennem de muslimske checkpoints, så oplevede vi ikke, at freden kom nærmere. Tværtimod. Busser kørte i fast rutefart soldater til og fra dagens arbejde ved fronten. Der blev lavet flere og flere stillinger i området. Noget tydede på, at de stridende parter forberedte sig på mere krig. På vej hjem fra vores sidste tur gik snakken om, hvorvidt vi havde løst vores opgave. Vi havde været med til at sikre, at tilstrækkelig nødhjælp kom igennem til Tuzla, og vi holdt også parterne nogenlunde adskilt. Men var Bosnien kommet freden nærmere? Vi er sikre på, at danske FN-soldater kan se frem til fast arbejde i Bosnien. Øj, hvad fanden sker der her? Det er jo de nye, der kommer og afløser. Shit. Er det bare fedt, eller hvad? Yep. Ja, gud var det fedt, at vi skulle hjem. For den kommende vinter kan nemlig godt vise sig at blive en blandet fornøjelse for både lokalbefolkningen og de danske kolleger, der nu tager over.